Velkommen til. Det er længe siden, vi har spillet noget spore, så jeg tænkte, at nu skulle vi have gang i noget igen. Fordi I kan ikke, det du har sgu ikke. Vi er nødt til at holde styr på vores serie her, og nu har jeg jo for fanden startet så mange serier op, at jeg tænkte, at vi skal sgu også lige huske dem, vi er i gang med. Laver også lige nogle huse her. De må gerne se sådan lidt random ud. Som I kan høre, så er det fredag. Jeg ved ikke, hvad det er for en galning, der råber og skriger udenfor, men må det ikke et årsag, at jeg kan være i munden på, om vil få ham til at holde sin fede kæft. Oh my god. Altså, jeg håber virkelig, I kan høre det der, så ikke tror, jeg bare sidder og sådan en sur knæven mand. Der er en eller anden idiot, der råber og skriger udenfor. Virkelig belastende. Ved du hvad, jeg gider sgu ikke gøre så meget ud af det her, så vi smækker en dør på. Wow. Sådan der. Et vindue der. Nu er. Og et vindue der. Og et vindue der. Og så siger vi, at det her hus hedder hus. Det er fandme... Det er sgu næsten for kreativt, det ved jeg godt. Så skal vi også tilføje noget underholdning, og der laver vi bare samme ekstrem kedelige stil. Bum, og så sætter vi noget underholdning på. Nej, hvor underholdende. Prøv lige at se, hvor underholdende blev der. Godt kæmpe. Ja, ej, det er underholdende. Hva? Ja, ja. Den kan være der, og så kan vi også den. Ja, så det er bare underholdning, der batter det der. Er du tosset, man? Upti, vabbe har. Ja, ja. Så bliver det ikke mere underholdende, tror jeg vist nok lige, man kan sige. Jeg har lige spillet LOL sammen med Potter. Det gik sgu egentlig okay. Bortset fra, at vi sad og spillede mod bots, fordi vi kedede os. Og til at starte med, så var jeg faktisk begyndt at optage. Men så fordi jeg optog, så kan jeg ikke finde ud af at spille LOL. Jeg ved ikke hvorfor. Men det kan jeg ikke finde ud af. Så jeg failede simpelthen så groft, at jeg blev for sur, og så stoppede jeg optagelsen. Og sådan, jeg lægger aldrig nogensinde det her ud, jeg vil aldrig mere optage et spil LOL. For jeg kunne åbenbart ikke finde ud af at spille LOL, når jeg optager. Så de folk, der havde håbet på, at der kom noget LOL, jeg skulle ked af det, men sådan er det desværre. Fordi det gider jeg sgu ikke, det der. Altså, det er sgu for belastende, når tingene bare ikke virker. Og så sad vi og spillede mod bots, og så, hvad hedder det, så havde vi lidt for travlt med at løbe rundt og nakke andre champions. Og så, så kom vi så til at, hvad hedder det, så holdt vi ikke lige øje med vores base, og så stod de fuckers der, de andre champions, de stod og smadrede vores base, det var lidt lort. Vi skal have en fabrik på, for den giver penge, og så skal vi have hus på. Fordi de giver også penge, de er forbundet med den der. Så lige nu der får vi her 800 i minutter. Det er fint. Vi har en bil, har vi ikke? Hvor den henne? Den var der. Den må godt lige køre derhen og fikse den der. Jeg gider sikkert forklare så meget. For jeg kan ikke huske, hvad navnene hedder osv. Jeg kom til at kilde den her for kilde på et tidspunkt, hvor nogen sagde, ej, det hedder det altså ikke, det hedder altså en gejser. Ja, men det er jo så en kilde til det der røde krydderi, som man skal have. Altså, vi kan jo godt kalde det for en kilde. Lad os lige zoome en gang, så vi kan se. Nå, der var også en der. Go, go, go. Spirderadak! Ding, bang, dong, dong. Jeg prøver at følge med den en gang. En flot lille bil, jeg får lavet der. Nu skal jeg lige kunne finde ud af at styre det her kamera lidt bedre. Åh, den er fandme flot. Og vi er militante simpelthen, så det er jo... Ja, det er lidt spændende. Den kan godt lige drøne op. Hvad er det der? Cyanfarvet. John. Whatever. Squablop! Slappadubedale. Squablop de Complain. Jeg elsker de lyde, der ligesom når man spiller Sims.
It's kind of funny. Vi skal have et hus mere på, så vi kan forøge vores indtjening mere. Og så kunne vi sætte en underholdning på, bare lige for at gøre folk glade. Lidt underholdning gør alle mennesker glade. Så er de bare så glade. Vi er bare så glade for at bo her. Det er bare så hyggeligt. Vi kan godt have nogle flere penge, kom nu. Hvad det koster? Det koster 1600, 800, 1200, okay. Ja ja, hvor er vores bil? Nå, den er på vej, det er godt. Og den sender den der John afsted. Så har vi en dims der også, dejligt. Du har indtaget en ny krydderi, gejser. Den hopper vi også lige på. Vi skal få så mange af de her som muligt. Vi skal også få dem alle sammen besat. Jeg skal bøvs der, det må jeg undskylde, hvis jeg kan høre sådan en underlig rumlende lyd. Så er det bare luft, der bevæger sig op forbi min spiserør. Ja. I dag er der dummet jeg mig. Jeg tog med nogle drenge ud, og så sad vi i 5 timer eller sådan noget, lige fucking middagssolen, og stikte ud ved en sø. Og det var så hyggeligt, og ja, jeg tænkte mig sgu ikke lige om, så jeg sad bare der og blev voldvarm, altså sådan virkelig, virkelig, virkelig overophedet, og jeg kunne slet ikke magte noget som helst i mit nervesystem. Haha, cool din fuck. Du får mig aldrig. Vil I fuck med den, eller hvad? Hvad er det, vel? Hvad er det, du vil? Ikke en skid. You ain't got shit. Wow. Okay, wow. Der er nogle mærkelige bevægelser i det her spil. Vi sætter lige et hus på der, fordi så får den også penge ind der. Så kunne vi sætte noget... Lad os nu lige se en gang. Hvad ville være smartest her? Det kunne nok være at sætte underholdning på der. Og så sætte en fabrik på der også. For at få flere penge den vej. Ja, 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 ja. Så kunne man sætte et hus på her. Og underholdning der måske. Eller skulle man... Hvor meget får vi ind her? 2.800 minutter. Det er fint. Fordi så kan vi jo faktisk godt begynde at overveje og invadere alt. Hvis vi har over til den grønne landsby her, kører alle vores biler herover, så fucker vi dem. Og så der. Kontakt. Det er en civilisation for vi også. Hvad er dine hensigter? Dit folk stammer fra rummemøber. Du kan se godt ud hængende over min kamin. Ja, ja. Kan vi bare smadre dem så? Let's fuck this shit up. Smid vi lige en bombe ned over dem. Whee! Jeg har ikke en skid på mig. Jeg overtager jer nu. Kom så. Det er mere for det, jeg har gjort så tidligt i spillet som muligt, fordi så er det altså nemmere. Så det bare være det størst mulige røvhul, så bare smadre folk, når de er svagest. Så skal de bare overtages nu. Og min computer, jeg må lige undskylde, hvis der er meget baggrundsstøj, så må jeg virkelig undskylde. Min computer har det exceptionelt varmt. Jeg har det exceptionelt varmt. Og ja, jeg har sådan en stor blæser stående, som blæser lige op i ryggen på mig, fordi ja, det er også lidt for dumt at sidde ude i den der skoldende fucking hede i dag. Hvis jeg ikke kan udrydde grønt nu, det kunne være lækkert. Muffeder! Bird a bird, ding jong, bong bong. Ja, det gider jeg ikke se på. Så vi fik sat med der, hvad jeg ved ikke, hvad det betyder det der, whatever. Diplomato. Lad os lige få nogle flere, vi tager dem alle sammen med, og så drøner vi op til de... Hvad er det? Er det rød? Nå. Let's go, let's do this. Let's do this, fucker. Imens de er lige på vej derop, der kan vi lige tjekke den her by. Den skal den lige fixes. Så hvad har vi? En masse lort, jeg egentlig ikke gider se på. Ej, kan vi ikke sælge det der? Penge. Ja.
Okay. Vi sætter lige en enkelt fabrik der. Og så fjerner vi den der, sælger den der. Så skal vi have nogle huse på. Kan vi ikke sætte den? Kan vi sætte der? Ja, det er jo det dejligt. Så kunne man sætte... Nej, hvis vi nu gør det omvendt og bytter de der to ud. Og så kan vi nemlig sætte et hus på her. Så er der masser af penge. Kan vi så sætte en fabrik mere? Der. Og så sætte noget underholdning på et eller andet sted. Og så vil jeg egentlig hellere have den her underholdning derom. Og så sætter vi et hus der i stedet for. Der er ikke plads til flere bygninger. Arh. Og de er dem ikke glade for at bo her, der er det lidt lort. Vi fjerner den der fabrik, og så sætter vi underholdning på. Så er de jo dele med... Hvad så glade de er. Vi skal lige op og tjekke vores biler. Ej, de er godt. Bilemanser. Bilsemanser. Meskager. Let's do this. Jeg smider bare alting i hovedet på dem nu. Kan vi lige så godt. Nej, se de pæne lys, mens vi smider jeres by. Se dem lige, hva? Nej. Hvor er det nogle pæne lys. Er det ikke fint? Romer stiftet. Vi skal have taget den gule derovre. Men sammen vi får smadret dem her, så tager vi den gule også. Fucking do this. Kom så. Køb bare en masse biler, så er den der. Yes, yes, det er fint. Du har i Europa den her religiøse bil med militære midler. Vi vil gerne have det militant. Ved du, vi gør det bare militant hele vejen. Fuck det. For ellers så skal vi til at lave nye ting og sådan noget. Dårligt, det magter jeg bare ikke med nervesystem. Så den der, så sætter vi et hus på hver side af den fabrik. Så tjener de en masse gode penge. Hvad var nu det for noget? De tjener en masse gode penge der. Sådan. Så tager vi en underholdning på der. Og så er der ikke plads til mere, eller hvad? Nej, det er der ikke. Så vi banker lige nogle flere militære dytter ned. Og så kører vi op til de gule. Squablop! Det kunne være, at vi skulle tage den der først. Nå, men så burde min by her jo egentlig kunne udvides, faktisk. Der er ikke plads til flere bygninger. Nå. Det var det irriterende. Jeg håber ikke den der, den vil fuck med mig i hvert fald. Nej, du skal lade mig være. Åh, oh, den tog så en af mine biler ud. Sådan rimelig eftertrykkeligt. Det der var skrydder i tårnet under angreb. Hvad er det for noget? Det er det deroppe. Tror jeg kraftigt med det her. Det er nu værd, din fucking idiot. Han skød dinosaurus. Kan vi gå op og smadre de gule nu? Det er vi nødt til. Og de gule, de lige ved at tage den. Og må ikke han kommer tilbage nu? Og vi begynder at angribe deres. Lad os se. Nej, de bliver ved. Ja, ja. Det er dumt, fordi de smadrer jeres hus nu. Smadre alle de ejer. Den der by er den der tættest på. Og så lad os lige få lavet nogle flere. Sådan der. Go, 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 go. Det er den havneby, så kan vi nemlig få en båd ud. Det er nice. Jeg bruger lige lidt ekstra tid på at lave båden. Og nu kan vi også sige, at nu har vi cirka... Nu er vi nået cirka på et kvarters tid. Så kommer det også til at passe meget godt. What the fuck? Hvad sker der? Og det er den lortebåd der. Så hvis jeg nu kører alle mine biler herover. Og så angriber vi derfra. Kom nu bare i gang. Alle sammen. Sådan der. Snart er smadret det lort. Giver de op, eller hvad?
Whatever. Du angriber os i vores hjemby. Bing bong doobidoo. Nej, ikke alle sammen, sgu da. I skal fuck den der by. Det er kun dig, jeg vil have. Du går og ordner det der. Okay, så tag en marker med. Tansæk. Yes, yes. Og nu kan vi begynde at lave fly, eller hvad? Så lad os lige tjekke det her shit øde. Vi skal have lavet os en båd. Fordi nu skal vi ud og have samlet de der krydderigejser derude. Okay, vi ser lige, om vi kan nå at lave en båd og et fly, inden vi stopper. Fordi jeg vil gerne sådan gøre mig lidt umage med de her ting, for det synes jeg er sjovt. Jeg synes, det er mega kedeligt at lave bygninger, men jeg synes, det her det er sjovt. Hvis nu gør den bred. Nej. Ja, det var sejt, ja. Det er sådan en skohorn. Lad os se. Nej, det ligner lort. Kan man sætte den der? Kunne det ikke være lidt frækt? Kunne det lidt mærkeligt sådan der, måske? Ej, det er det med måned, det der. Du er ikke, du gamle. Man kunne være rigtig fræk, og så sætte den her ned. Ja, det er delen nemme fræk, det der. Lige der. Så kan tegnen fandme også godt skjult. Så skal vi have nogle våben på. Ja, ordentligt nogen. Selvom Marie hun ikke synes, at vi skal ikke have våben på, når vi laver sådan noget her. Det er jo sådan noget, hvor man dræber folk fra. Det er nemlig rigtigt. Sætter den her store gatling. Det er vel bare en BFG. Sådan der. Ja, og igen, hvis I kan høre en masse larm, så må jeg altså undskylde, men det er virkelig på grund af min... det er fredag, og naboerne holder fest, og det... Ja, yeah, whatever. Det er vel nok dejligt, at de kan hygge sig med de. Eller noget. Hvis du bare lige kunne lære at fucking skrue ned, så ville jeg ikke have et problem med det. Det ville være alle tider også. Men det er måske for meget for langt. Men det er jo nok også lidt svært, når ens IQ er sådan mindre end ens godstørrelse. Så bliver det lidt vanskeligt. Vi skal have meget fart. Jeg vil have med høj fart. Spinde mere. Ja, lad os sætte den der. Og så sætter vi sådan en der mere på. Så burde den have fart. Og masse. Der. Og så kalder vi den for... Både. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den. Og så skal vi have givet den noget farve, halløj. Hvis nu vi prøver at holde den i samme stil som... Hvordan er det nu, jeg gør det? Det kan jeg ikke huske. Det er sådan noget med, at jeg kan vælge... Hvor er det den der? Haha! Jeg vil gerne farvelægge den ligesom min motorbil. Jeg havde glemt, det jeg kaldte den. Fuck, den er nice. Det er fint, det er perfekt, det er dejligt. Alle folk kan lide det. Alle er vilde med det. Vi skynder os lige at lave en flyver. En flyvemaskine. Et luftfartøj. Og det må vi godt gøre sådan lidt mærkeligt, synes jeg umiddelbart. Hvad fanden er det, de hører derovre? Og det er kraftedeme mærkeligt musik. Nej, den skal vi ikke på. Den havde vi lidt på bilen jo. Og ja, nice. Så kunne man jo gøre sådan et eller andet. Wow. Ej, min arm sov. Og så gør sådan... Ej, det bliver mærkeligt det der. Det kan jeg ikke lige forstå. Hvis vi starter med... Nej, det gør vi ikke. Hvis vi tager den... Åh, Batmobil alligevel. Nu, nyssel. Lad os lige se en gang. Hvis vi sådan prøver nu lige at gøre det hele lidt kinky her. Se om ikke... Det kunne blive meget... Det kan sgu godt blive meget nice, det der. Så kunne vi lige sætte... nej, det kan vi ikke. Så kunne vi sætte... Vi skal have et cockpit på. Og der kunne vi tage sådan en... tage sådan en frækker der, måske. Jeg vil bare have den til... Ikke sådan... Og se sådan der ud, hvor den sådan bare ligesom stikker op og ligner lort. Kender I det? Jeg vil gerne have den sådan til at sådan ligesom flyde sammen i formerne. Med det eksisterende. Det er bare lidt svært nogle gange sådan at finde... Det der virker her. Måske den der. Nej, den her måske. Hvis jeg sådan kunne vippe den nedad, det kan jeg nemlig.
hæve den lidt. Så kunne vi jo, vi kunne i og for sig bare sætte den her ud, så det er ikke galt. Så skal meget fresh ud. Ja, ja. Men så kunne vi tage den der, så behøver den faktisk ikke at bule sådan der. Det må være der. Og når vi gør det, så kan den der rykke lidt længere ind og være der. Det er sgu ikke helt tosset. Og hvis vi lige prøver at sætte farverne på, som både, så ser den meget stenere ned lige nu. Men det bliver bedre. Så kalder vi den for flyv. Og jeg har fuldstændig bull, altså der er virkelig sådan bælragende mørkt herinde ved computeren lige nu. Så jeg kan ikke se min taster eller noget som helst. Flyv. Vi skal have nogle vinger på svinget. Jeg går lige de her Harrier vingerne. Jeg synes de er så pisse fede. Så lige trækker dem ud, trækker dem tilbage, vipper op en gang, gør dem sådan en stor i det. Og så er der også mulighed for at, hvordan fanden er nu? Der er en. Det er de forkerte vinger. Det er de forkerte. Du er ikke væk. Det er dem her, jeg er helt syg med. Jeg vil gerne have store, store vinger. Ja. Det betyder, at han har store sko. Anna. Så vipper vi dem frem, for det ser nemlig ondt ud. Og så hæver vi dem op. Og så løfter vi den der lidt. Og så tager vi endnu en mech wing. Og skal sættes nogenlunde samme sted der. Og gøre nogenlunde lige så stor. Og så skal den være nogenlunde lige så lang. Og så skal den nedad. Og så skal den her også frem. Kan I se det? Nu begynder den så lidt ud. Så skal vi bare lidt mere vinge John på. Og så bliver det rigtig frækt. Så hvis vi nu tager og sætter dem her på, bare sådan mest sådan for et syns skyld egentlig. Nej, men vi sætter sgu bare nogle jets på, der. Det ligner lort, vi skal lige have gjort noget ved den der. Og så skal vi måske, måske er det meget på. Det er kælt. Nej, vil du lige lade være? Hvor det folk skal larme sådan? Jeg forstår det ikke. Her sidder jeg lige så stille og roligt og spiller spore. Prøver at optage noget til en flok mennesker på YouTube, som faktisk gerne vil se det her. Og så skal folk bare gå og larme udenfor. The fuck? Vi sætter sgu også lige sådan et par her på, fordi jeg synes, de er lidt søde. Så kunne vi måske sætte jetten her ud egentlig. Var det ikke meget frækt? Okay, den har rigtig meget fart. Den har ikke en skid militær styrke. Hvorfor er det folk, der larmer sådan? Hold kæft. Stop og råber og skriger det. Det er sådan noget random ting, de råber sådan. Nå, jeg spiste ost i dag. Hold nu kæft. Der. Og der, så kan de pege ned og smadre alt under os. Så kunne vi lige sætte dem her på os. Så er den klar. Og vi siger yes, ja tak til dig. Og det var så alt for den her omgang, Spore. I behøver ikke at skrive til mig, at Brian, kommer der ikke snart noget? Og så det spil, I gerne vil se. Jeg glemmer ikke nogen spil, og jeg skal nok gøre mig rigtig, rigtig umage med at få fikset det hele. Okay. Hvad er det for en larm? Det var da imponerende, så meget det kunne larme. Men ja, men jeg glemmer ikke nogen spil, og skal nok sørge for, at I får det hele. Det lover jeg. Virkelig. Det må I sgu lige stole på. Er det der en, der skal dø, eller hvad? Nej, jeg tror faktisk bare, vi kan sælge alle de biler her, men det gør vi først i næsten. Nej, det gør jeg lige med det samme. Ja, tak. Den der. Hvad fanden var det, jeg ville sige? Og sådan der. Ja, vi tager den videre i næste afsnit, næste episode. Kald det, hvad fanden I vil. Det er lige meget i hvert fald. Jeg siger gem, og så stopper vi her, og så er det Brian from Day Marks, signing out, bitch!